Undskyld, sal! Stop! Hey! Vi kan ikke gå tilbage den vej, vi kom fra. Og man kan ikke styre en isflage. Det er en pukkelval. En snestorm. Peter, vi driver ind mod land. Vi må søge ly for stormen. Der er en hule. Ja, der er ikke nok beskyttelse her. Godt tænkt, Peter. Vi stabler is og sne, ligesom når man bygger en iglo. Ja, så er det bare at vente, til stormen stilner af. Forskningsfartøj Zebra kalder isstation Alpha. En mindre snestorm rammer nok jeres område. I bør blive inde på stationen. Lad være med at gå ud i stormen. Er der nogen? Så er vi ved at være der, Peter. Hey, snestormen har lagt sig. Lad os klatre det op og finde ud af præcis, hvor vi er. Der er isstationen. Og se, vi kan gå tilbage over den nye sne og is. Wow, krempingvinerne. Vi fandt dem. Nu da Peter havde fået sit kamera igen, kunne han tage de billeder, professor Wismann skulle bruge. Se deres redder! I fandt deres yngleø! Det var derfor, vi ikke så dem tidligere på året. Fantastisk arbejde! Hvordan fandt I dem? Vi vil gøre præcis som jer, hver gang vi er her. Jamen, til at begynde med, skal I have en abe til at tabe et kamera i vandet. Stykker mere. Det måtte da være muligt at stoppe den tingest.
Peter? Ved du, hvor min gule hat er? Altså, hvor er det? Hvordan er det gået til? Ikke flere flasker. Altså, han har ikke fyldt vognen endnu. Hov deroppe. Ingen klatrer i træer, før alle æbler er plukket, vel? Jo, jeg skulle bare hente min hat. Nu har jeg aldrig. Herr og fru Renkins ville helt sikkert blive vrede over, at Peter havde ødelagt deres dejlige æbler. Du har gjort et smukt stykke arbejde. Al æblemosten er allerede presset og tappet. Tusind tak, Peter. Peter? Ja, hvem skulle have troet, at en abe kunne lave alt det hårde arbejde, mens hans menneskeven hoppede rundt og svingede sig i træerne? Jamen, jeg skulle bare... Det vigtigste er jo, at høsten er i hus. Ja, det gik stærkt. Nej, det er lidt af en maskine. Jeg har selv tegnet og bygget den. Se, æblerne bliver vasket her, og så hejser vi dem op til hakkeren. Hakket æbler giver mere most. Nemlig. Vi presser mosten ud af æblerne her, og hælder den på flasker hernede. Så Peter havde slet ikke ødelagt æblerne. Han havde bare lavet æblemost af dem. Du har din helt egen måde at stable på. Ja, Peter, hvis du ikke havde passet på, kunne det være endt med et farligt griseri. Se, der ligger et æble deroppe. Jeg henter det. Nej, stop! Her, Peter. Det har du fortjent. Peter satte pris på det. Men han havde fået nok af æbler for den dag. Det virkede for farligt at springe helt deroppe fra. Men så fandt Hoppe ud af, at der var en anden mulighed. Peter? Vil du ikke med over til herre og fru Renkins? Du kan jo prøve deres vandpumpe. Peter ville hellere blive hjemme og se de glade fugle spise. Hoppe boede i træerne, så Peter måtte flytte fuglehuset væk fra træerne. Men hvorhen?
Der var kun én måde at stoppe egernet på. Peter holdt vagt og sørgede for, at fuglene fik deres mad. Det virkede. Han flyttede sig ikke ud af stedet, før fuglehuset var tomt. Egern kunne spise så meget. Hvor gjorde han af det? Hoppe spiste ikke alt fodret. Men hvorfor tog han det med herover? Det var den skål, Bill altid fyldte med egernfoder. Selvfølgelig! Bill var der ikke til at fylde den, så Hoppe gjorde det selv. Så Peter hentede en masse foder, og Hoppe lod fuglehuset være i fred. Der skulle godt med foder til, for Hoppe var ikke den eneste frokostgæst. Selvom der ikke var nogen kaniner og foder, endte det med at blive en rigtig dejlig weekend på landet. Men det her foder måtte fugle og egern altså godt få for sig selv. Peter manglede jord. Hunsen fik øje på Peter. Peter og jord. Peter og jord og blade. Det her lovede ikke godt. Madrester, blade, græs, jord, vand. Og luft. Peter havde det hele. Der var nok til deres egne planter. Men hvad med de stakkels planter i lobbyen? Hvad med alle de andre udhungrede planter? Peter var nødt til at lave nok til dem alle sammen. Når man skal lave en stor omgang kompost, har man brug for mange steder at gøre af. Sikke en underlig drøm.
Hunsen havde tænkt over det. Al den jord og en abe måtte resultere i, at noget blev snavset, og han skulle nok finde det. Jeg har da ikke købt jordbær. Hunsen kunne lugte et træ. En vandmelon. Et vandmelontræ. Spaghetti? Nej. Frugt? Frugtgetti? Hvad? Hvor? Hej, Hunsen. Din snude må da kunne opklare det her. Hunsens snude var det perfekte redskab til den her opgave. Hvorfor står min melkrukke her? Peter? Peter, man kan godt lave kompost i byen. Bare ikke indendør. Det kræver den rigtige bøtte. Så den får den rigtige mængde luft og lys. Og ikke lugter. Eller giver mig underlige drømme. Vi kommer til at have en masse kompost i overskud. Aha. Var der nogen, der sagde kompost? Mine tropiske planter kunne godt bruge noget kompost. Kompostbøtter! Åh, det ville mine teroser elske. Et par uger senere havde huset de sundeste planter i gaden. Peter? Vi er vist faret vild. Peter kunne se broen, andedammen og Rinkins ko Leslie. Men de var på de forkerte steder. Indtil Peter fik vendt kortet helt rigtigt. Nu faldt det hele på plads. Og Peter vidste præcis, hvad vej de skulle gå. Den vej? Fint nok. Hey, en gråand. Forfader til alle indlandske ænder, undtagen muskusanden. Jeg vil ønske, at der var nogen, jeg kunne fortælle det til. Er vi faret vild igen? Jeg synes altså, jeg har været her, men ingen majs, så det har jeg ikke. Det var dig, der smed vores kort ud. Hvad skal vi nu finde på? Min politifornemmelse siger, at vi skal til venstre. Aval! Vi må hellere løbe. Okay. Vent på mig! Det er da en dejlig solrig dag til en dukkert. Ja, en solrig dag. Lina har en solfanger. Hvorfor sidder I i vandet? I er jo totalt fortabte uden mig.
Vabbehar! Hey! Så er det derfor, min majskorn ikke er der. De ligger i maven på en majskumlende gråand. Hold så op! Væk med dig! Sikke tosset løb! Som det ser ud nu, mine damer og herrer, kan hvem som helst komme først over målstregen. Og det vil jeg ikke gå glip af. Hvorhen nu, Peter? Vi er meget tæt på målstregen. Skrottet! Flyt dig lidt, ko! Ej, der røg vores kort. Hvad skal vi gøre? Følg efter koen. Men vil det gøre livet færdigt? Skyd genvej til venstre. Jeg kan høre dem. De er på vej. Det hele er afgjort om få sekunder. Fortsæt lige ud. Nej, stop så. Lad mig være. Hvorfor løber vi efter en ko, Peter? Af banen! Så er det nu. Og vinderen er en ko! En ko? Jeg synes da ikke, den del tog i løbet. Nej, her har vi vores vinder. Team Peter! Hvad er vi? Men hvordan? Her, jeg har ikke brug for dem længere. Nå, en tredje plads. Stans. Destination nået. Undskyld mig. Så blev det jer to, der vandt den gyldne kolbe. Det er en kvik abe. Han ved, at Leslie altid kan finde laden ved malketid. Det var snedigt, Peter. Flot pokal. Det var godt. Ja, kære lyttere, det har været lidt af en dag. Er der mon nogen, der har set min mikrofon?